Velkommen til gennemgang af kystbeskyttelsesprojekt ved Helligsø Drag. Grundejerforeningens bestyrelse har taget initiativ til projektet, fordi de seneste vintre har oplevet en påvirkning af eksisterende beskyttelse. Grundejerforeningens bestyrelse har bedt Kysthavneviden foretage en analyse af behovet for kystbeskyttelse, lave løsningsforslag samt ansøgningsmateriale til Thisted Kommune. Kysthavneviden er et 7 år gammelt firma, men har 13 års erfaring for kystbeskyttelsesprojekter. Dimensionering af stenkastning og trappenedgangen foretages af det rådgivende ingeniørfirma A1 Consult. Nu vil jeg kort se lidt på behovet for kystbeskyttelse, løsningsforslag samt eventuelle problemer ved en myndighedsgodkendelse. Allerførst vil jeg se på behovet for kystbeskyttelse. I den forbindelse er der lavet en analyse af kystændringen ud for Helligsø Drag. Ud fra Kystdirektoratets kystplanlægningsværktøj ses, at der imellem 1882 og 2005 er en tilbagerykning af kystlinjen på 0,58 meter i gennemsnit per år. Imellem 1999 og 2019 ses en tilbagerykning på henholdsvis 0,58 meter i den vestlige del og 0,89 meter i gennemsnit per år i den østlige del. Denne slides viser, hvordan kystudviklingen vil være i løbet af de næste 25 år, hvis der ikke bliver gjort noget. Konklusionen på analysen er, at der er et klart behov for yderligere kystbeskyttelse. Analysen viser samtidig, at det er en god idé at fjerne områder i vestområdet, hvor terræn med stenkastning foran går ud på stranden. Det er en god idé, fordi man derved mindsker påvirkningen af det store dige, og således vil der være en mere ensartet påvirkning på hele strækningen. Allerede nu har Grundejerforeningen erfaret, at de eksisterende dige er påvirket af tilbagerykningen. På dette slide ses, hvor der har været en påvirkning. Det kaldes også akut erosion. Se lidt på oversvømmelsesrisikoen. I vurderingen af risiko for oversvømmelse tages der udgangspunkt i en hændelse, der sker hvert 50. år. Det er ud fra den hidtidige statistik. Og dertil er lagt et klimatillæg for vandstandsstigninger de næste 50 år. Det giver en vandstandshøjde på 2,2 meter over kode 0. Ved denne vandstand vil store dele af området inde bag eksisterende dige være oversvømmet. Det vil sige, at der er en høj risiko for oversvømmelse i området bag eksisterende dige. I den vestlige del, hvor terrænet starter ved 2,0 meter over kode 0, vil der ved en vandstand på 2,2 være en risiko for oversvømmelse. Sammenlignet med området bag eksisterende dige, vil risikoen dog være mindre. Lad os se på løsningsforslagene og en prioritering af tiltagene. Som alternativ 1 foreslås, som etape 1 etableret en stenkastning langs eksisterende dige og prioriteret ud fra, hvor der er størst behov. Dernæst som etape 2 en forlængelse af stenkastning i en lige linje med fjernelse af terræn med stenkastning ud på stranden. Ler fra udgravningen til etablering af stenkastning kan bruges i dige i vestområdet. Diget tænkes etableret lige bag stenkastningen.
ud for hver redningsvej etableres en 3 meter bred betontrappe. Som alternativ for at mindske påvirkning af gravearbejdet, er et forslag, hvor terræn med stenkastninger ud for stranden bibeholdes. Dimensioneringen af stenkastninger og betontrapper er foretaget af den rådgivende ingeniør A1 Consult, og I kan læse om forudsætningerne for beregningerne i bilag til baggrundsnotatet. Her ses en snittegning af stenkastning. Det ses, at den synlige del af stenkastning bliver ca. 7,6 meter. Her ses en tegning af de 3 meter brede betontrapper, som er tænkt lavet af præfabrikeret beton, for at holde omkostningerne nede. Til sidst vil jeg kort forklare, at man i ansøgning om kystbeskyttelse skal forholde sig til natur. Anlægsområdet ligger i udpeget natur 2000 natur, hvor der er strenge krav til, hvad man må få lov til. Særligt i vestdelen af projektet er der myndighedsmæssige problemer, da anlægsprojektet vil berøre såkaldte Natur 2000 naturtyper. Desuden kan myndigheden eventuelt kræve, at der foretages en kompensationsfodring i forhold til påvirkningen af naboarealer. Sand- og ralfodringer kan dog også blive nødvendigt på sigt for at mindske påvirkningerne af stenkastningen. Via dialog med Thisted Kommune for en nærmere afklaring. Jeg vil her lige fortælle lidt om tidsplanen. I juli og august 2020 er der en høring af jer grundejerforeningsmedlemmer, hvor I har mulighed for at komme med kommentarer og spørgsmål. I september 2020 sker der så en tilpasning af ansøgningen og derefter fremsendelse til Thisted Kommune. Den forventede sagsbehandlingstid hos Thisted Kommune vil ligge på mellem 3 og 6 måneder og kan også tage længere tid. Håber I at blive oplyst om projektet. I kan læse mere i baggrundsnotat, som kan downloades fra Grundejerforeningens hjemmeside. Stil gerne spørgsmål til projektet. Spørgsmål skal stilles skriftligt til Kysthavneviden, som så vil besvare spørgsmålene. Tak for nu.